Abe, lad ham running man. Hold da kæft. Jo, kom så Abe. Kom så Abe. Abe, you can do it. Abe, kom så. Lad ham running man. Hallo, dig der er mester med hatten. Det er en anden hat. Abe. Stand i billedet. Så kan du tage lige så meget bagefter. Okay. Ej, jeg filmer nu. Det er godt. Det er meget godt. Det er godt, det der. Send den til mig bagefter. Jamen, det kan jeg da godt. Damn it. Du vil beholde din far med. Nej, det er ikke min, det er hans. Er det hans far? Oh, fuck, man. Han er 42. Ja, det siger jeg ikke så let. Hallo, kan du finde ud af at lave running man? Kan du? Nej, det er ikke running man, det kan jeg fortælle dig. Det er ikke running man, det. Abe, kom så. Ja, det er godt, det er godt produkt, det der. Kom så. You can do it. Kom så. Lad os se den, kom så med den. Den længere ud. Ja. Det er godt. Det er sgu da ikke ud. Men for... Hvad googlede vi det der? Hvad googlede vi det? På YouTube.